Så alle sammen, velkommen til den her video. I dag, der er det lørdag, det er weekend, vi elsker det. Det der er sket i dag, det er at mig og Jeppe, vi har været ude og investere. Vi er ude med en helt tunge punkt. Vi har købt et nyt kamera. Er det bedre? Nok fucking ikke. Men vi håber på, at det kan skyde noget bedre kvalitet fremadrettet. Udover det, så er det vigtigste på dagen, at vi har været så grådige, at vi i dag har valgt at træne chest og ryg samme dag. Det er ikke tit, det sker, men i dag, der skal den bare have en over nakken. Vi snakker 12 timer søvn, vi snakker sushi i går, vi snakker double scoop pre-workout, vi snakker EAA, vi snakker Murph proteinbar fra Netto. Den har bare fået alt, så hatten passer. Så den skal bare have en over nakken i dag. Følg med. Så er vi altså kommet ind i gymmet, og vi camper ved et bord. Vi skal lige have noget pre-workout ned. Den her. Og den her shake, og jeg ved godt, hvad det ligner. Det er ikke vand nede fra Dynamosen, nede for en anden salamandermose. Nej, det er det ikke. Ved du, hvad det er? Det er selvfølgelig vand. Så er det double scoop pre-workout. Så er det glutamin, det er kreatin, det er EAA, det er Himalaya-salt. A.k.a. det er bare den mest giftige blanding nogensinde i fitnessverdenen. Så den her, den skal give et pump, der springer bjerge i luften. Det skal nok blive rigtig. Om i generationer. Ja, det kommer til at blive snakket om i generationer. Og har jeg brug for pre-workout? Nej. Har jeg sovet 12 timer? Ja. Er jeg fucking frisk, inden jeg drikker den? Ja. Tager jeg den alligevel? Tror jeg fucking nok lige at gøre. Nu har jeg så siddet og sippet den her i et stykke tid. Rigtig tof at komme igennem. Vodka shot har ikke shit på den her. Jeppes smag. Længere end bare ikke. Så prøv at se, hvad jeg snakker om. Jeg er så glad over den her. Den dufter farligt. Jeg er glad over den her shake i 10 minutter. Du skulle selv prøve at smage den. Bare ned med den, siger du. Okay. Det smager et eller andet uranium. Det smager noget, du ikke skal i øjnene. Eller noget. Det smager saltsyre. Det smager noget, du ikke får i øjnene i hvert fald. Okay, boys and girls. Husk nu, de kloge hoveder siger, opvarmning før træning er mandatory. Derfor så finder du os på Stairmasteren. Det er ikke tit, du finder os her, og det er heller ikke med fri vilje. Vi ville have været på cyklen. Jeg er allerede forpustet. Anyhow, vi ville have været på cyklen. Der er optaget. Så vi må join tøserne. Så er vi på Stairmasteren. Det er fandme hårdt. Det skal man altså have noget respekt for. Fremtiden, når man ser pigerne stå halvanden time eller en time, eller hvad fanden de gør. Det skal jeg altså have respekt for, gutter. Det er sindssygt hårdt at stå her, mand. Let's go. Ui. Hey. Og det så ikke stå imod, ikke? Ja, tak. Lightweight. Jeg får sikkert den her bitch næste gang. Ja. Easy. Let's go. Så skal der køre sundt. Man kan ikke komme udenom det, man skal presse sig selv. Og det er tid nu. Og selvfølgelig kører man ikke tungt med pumpcover på. Altså, what you mean, man? Altså, det er absolut mandatory at køre tungt i en tanktop. Den er bare ikke længere. Og det kører på... der er langt hen til de vægte. Der er langt. Det bliver 48, tror jeg. Det her det er en walk of truth.
Der er langt ned. Langt at gå, sådan en pilgrimsrejse, mand. Lille indskud her for sheriffen. Vi skal lige flytte bilen en gang. Der er maks 3 timers parkering her, og det er så gået nu. Og vi mangler stadig cardio. Han skal i hvert fald have en halv time til 40 minutters cardio, så jeg må lige ned og rykke den en gang, for så at køre tilbage igen, så vi kan holde længere tid. Nå. Ved du, fuld i gang, du. Ikke noget der. Og han valgte ikke Stærmeister, kan jeg godt se på det hele. Det kommer. Det kommer. Jeg skal nok hoppe over det. Tak. What's up, everybody? Nu er det blevet 2 dage senere, end den der monsterfede træning, I de så, hvor den fik max høvl. Det der skal ske, eller det der sker, det er, at vi var jo oppe at træne, som I nok ved, og vi poserer jo altid efter træning. Det er et must. Poseringsrummet er helt nyt i Silverback, så derfor er akustikken rigtig dårligt, og vi kunne ikke lige finde de rigtige vinkler og lys osv. Så det gik lidt hurtigt. Derfor så skal vi altså op og give den max gas, hedder det, med noget posering nu her. Vi er ikke trænet af, vi har rest day, men I skal ikke... Don't make the mistake. Der skal stadig arbejdes, når man har rest day. Så vi skal op på der, hvor vi arbejder, og så har vi et fitnesscenter, hvor vi poserer. Der skal der poseres. Der skal vi finde ud af, hvordan står det til. Vi er nu cirka 15 uger ude. Ja. Og det er især rutinen, der skal øves igen. Der skal øves noget rutine. Ja. Og det er nu, at vi virkelig begynder på prep med kostplaner, der følges strict. Ja. Det er altså op til mindst fysik før, men det klassisk er nyt for dig. Ja, så der er nye poseringer, og der er... en rutine, som skal øves rigtig meget. Ja. Altså, den skal sidde lige skabet op. Ja, og vi finder sådan sig selv på den. Det bliver rigtig pinligt, hvis ikke den sidder. Ja, det bliver rigtig pinligt. Og der kommer nogle hvide moves. Det er lidt sådan en balletdans, der skal udføres. Det er nemlig. Anyhow, det bliver rigtig godt. Det der også er nyt, er at jeg har fået min gamle coach, Daniel Bauermann, tilbage. På teamet, ja. Han hjalp rigtig meget på mit sidste prep op mod det nordiske mesterskab. Der hjalp han mig med kostplaner og træningsplaner og sådan. Og ramme formen korrekt. Ja, og ligesom at peak mig. Så han er med på teamet igen, så... Og altså, vi har jo et mål, som sagt, det er at vinde. Ja. Og hvis vi gerne vil vinde, skal vi have de bedste spillere ombord. Vi har allerede 2 af de bedste spillere ombord, så mangler vi den sidste. Wizard. Ja, vi kan have ham The Wizard, fordi han er den altid shit. Ja, the old wise one. Ja. Ej, han har gjort det rigtig mange gange selv. Så, det ligger også af madpakken. Ser lidt anderledes ud nu? Madpakken ser anderledes ud. Så lad os lige kigge på det en gang. Så er vi altså kommet ud til køleskabet, hvor jeg opbevarer alt det fantastiske mad. Måske eddermame til løjer om hvad der skal ske. Hvad har vi til der så? Det er til i morgen jo. Jeg prepper jo. Vi har i morgen 5 måltider. Vi har min morgenmad, som altid er overnight oats, og det ser rigtig kedeligt ud. Den er ikke færdig endnu. Der er mange, der er kommet noget proteinpulver og nogle bær på, og lidt dadler og noget peanut butter faktisk. Og så er den klaret. Den kan jeg så ikke vise det endelige resultat af endnu. Men så har vi meal 1, som er 150 gram kylling, 250 gram kartofler, 15 gram pesto og noget broccoli. Faktisk okay. Det er ikke særlig nederen. Det bliver meget mere nederen, fordi jeg ved, at Daniel kommer til at tage kartoflerne fra mig og pestoen fra mig, og så ender det med, at det kun er kylling og broccoli. Men anyhow, meal 2, som nok er... Nej, det er jo så meal 3, som er det, jeg kalder frokost. Det er mit 10'er måltid her. Det er så frokosten. Der har vi 150 gram oksekød, så har vi 200 gram kokteris og 100 gram broccoli igen. M4, som så er min aftensmad, der kører vi på kylling igen. Vi kører 150 gram kylling igen. Så kører vi ris og broccoli. Det er faktisk bare det samme. Så har vi så det spændende ved dagen. Det er mit aftenmåltid, som står på skyr med
lidt havregryn i, noget peanut butter i, noget honning i, ja, og noget ananas faktisk. Rigtig godt for fordøjelsen. Anyhow, det er altså det, jeg spiser de næste 3 måneder. Everyday. Der er ikke noget at rafle om. Jeg har fødselsdag lige om lidt. Det kan være, at jeg får et lille bitte stykke kage. Men ellers... Skal du ikke regne med? Jeg skal nok ikke regne med det. Udover det, så er der altså ikke noget at rafle om. Det er bare as plain as it gets. Kedeligt, men det virker. Det ved vi. Så lige om lidt, så burde formen meget gerne tage til. Jeg skal komme op i gymmet, boys and girls. Og vi har været i gang med det her prep cirka 3 ugers tid efterhånden. Det har været meget loose. Vi begynder på den rigtige kostplan fra i dag af. Det vil sige, at vi er startet nu rigtigt. Anyhow. Der er ikke sket super meget endnu, men på blot 2-3 uger med at tælle kalorier, jeg har ligget på 3500, så kan man altså godt se, at der er kommet lidt flere streger. Lidt flere markeringer. Især på benene. Jeg kan også mærke faktisk, at mine underbukser er løsere, end de plejer. De sidder meget løst. Det er jo selvfølgelig, fordi man har tabt sig omkring benene og ballerne og så videre, så videre. Jeg er blevet mere shredded. Jeg er der selvfølgelig ikke endnu. Vi mangler rigtig meget. Men det går forholdsvis hurtigt nu. Fra nu af bliver det bare vildere. Hold me close till I get